den indledende pulje, der skal vi møde de tre hold, der står her. Slovakiet. Jeg har skrevet de fire stjerner op, som jeg synes, Slovakiet har. Stranovski på venstre fløj, der næste år skal spille i Barcelona. En af verdens bedste venstrefløje, der kan mange ting, også komme ind i banen og skyde udefra. Stokkel fra Montpellier på mål. Så har vi Daniel Valo på højre bak, og så har vi Kukuchka fra kadetten Schaffhausen, som spiller midtermand, centerspiller. Det er sådan de fire, jeg synes, der er de største profiler på deres hold. Det er jo et hold, som måske er en lille smule undervurderet, fordi de slog altså Frankrig her for halvanden måned siden. De har altså nogle meget, meget fysisk stærke spillere, slovakkerne, og er et hold, der på en god dag kan gøre alle fortræd. Men derfor er der ikke nogen, der får mig til at sige, at dem kan vi nemt tabe til, for det kan vi ikke. Vi vil vinde over Slovakiet. Men det er et hold, som man ikke vinder stort over, tror jeg. Så skal vi i den anden kamp møde Serbien, og det er jo et hold, som har rigtig mange stjerner. Måske i virkeligheden et af de hold, der har flest stjerner. De har bare aldrig rigtig fået til at fungere som hold. Nu skal de så spille på hjemmebane i Beograd med meget fanatiske fans, så det bliver en stor udfordring. Hvor det specielt for os bliver noget med at sætte fokus på det, der foregår inde på banen. De har en af verdens allerbedste højrebacks i Vujin fra Vestpræm. De har Ilic Fakhi på venstreback. Og så har de som centerspiller Bojinovic og Vukovic. En af deres andre store stjerner, Sesum, han er skadet og kommer ikke med til EF. Så er der Polen. Polen har vi mødt rigtig mange gange. Vi har vel nogenlunde tabt og vundet lige mange gange over dem til store mesterskaber. Vi har mødt dem i semifinaler og i kamp om 3. og 4. plads. De har de to Lijevske brødre på højre bak. Så synes jeg, at i øjeblikket der er Jaska, deres centerspiller, rigtig godt kørende. En af de bedste centerspillere, der er lige i øjeblikket. Og så har de jo Taktik, som også er en stor profil, så vil mange jo spørge, hvor er Smal henne? Og Smal er der ikke. Han er eller skal knæopereres, eller er lige blevet det, og kommer ikke til at deltage i EM. Og det er en svækkelse for Polen, for sådan som jeg vurderer det, så har de ikke de tre andre målmænd, de har, som alle sammen er fra den nationale liga, har ikke tilnærmelsesvis den klasse, som Smal har. Så det er tre hold, der alle sammen har nogle styrker, men det er også hold, jeg vil sige det på den måde, at jeg synes, at det vil være allernemmest at vinde de tre kampe her, fordi så er man meget langt stykke på vej hen mod semifinalerne. Så vi går meget, meget hårdt efter semifinalepladsen, og derefter så går vi meget hårdt efter finalepladsen, og derefter går vi rigtig hårdt efter EM-titlen.